det var altså den ting på gulvet, jeg gerne ville filme. Ja. Nej. No. Du kan kun filme. Nej, den er også godt kun. Nej, den triller vist bare rundt og ser dum ud. Hov, nej, lad det lige være, Nelly. Put den der nede på igen, det så rigtig sødt ud. Vi skal have sådan et hundekostyme, så kan det være hund. Kom nu her. Ja, den er efter mig. Den er efter mig. Skynd dig. Jeg kan ikke komme ud. Ej, det skal nok finde vej ud, før jeg tænker. Se. Det skulle da en genial opfindelse. Ej, lad lige være. Stop. Ej, se nu bøjer du den.